Ja, velkommen til anden del, hvor vi så skal prøve at bruge dreje og flytte og spejle og alle sådan nogle ting for at gøre det nemt for os. Jeg glemte lige at vise, vi skal jo også vise, hvor lang den der er, fordi det var jo et af kravet til hvordan den skulle se ud. Det er jo ret hurtigt, det var bare lige at måle fra E til G. Der skulle være 40, yes, det er der også. Godt. Så har vi det vigtige med for at vise, at shit, nu skal jeg komme til at dreje noget, så fortryd med det samme. Godt. Så har vi ligesom lavet vores grundmodel. Og nu skal vi så ligesom forestille os, at vi skal have det der tæppe, som jo er 90 højt. Så vi skal jo lige zoome godt ud. Så der er plads til det. Så jeg tror lige, jeg tager sådan her nede. Så det vil sige, nu vores x-akse, det er jo så bunden af tæppet, og så toppen af tæppet, ja, det skal vi så lige have lavet. Det skal jo så være 90 højt. Zoomer lige lidt ind, så vi kan have det hele. Det bliver lidt for der. Sådan der. Denne her. Den kan komme herop og stå. Sådan. Fordi nu skal vi have lidt plads at lege på. Men nu skal vi i hvert fald lige lave toppen af tæppet, og den ved vi, den skulle være 90 højt. Så det er jo egentlig bare at sige 0 op af y, og så 90. Der. Og så skal vi bare lave en vinkelret linje ud fra her. Sådan der. Og det laver vi bare så i en hård streg, fordi det er jo ligesom toppen af tæppet. Nu skal vi se, hvordan vi kan få lavet, så der er 7 mere end den her, altså 8 gange så mange som det her, skal der være rundt her, og så skal vi se, hvor lidt vi kan nå, hvor lidt vi kan komme ud af her, vi kan nøjes med. Se, jeg har allerede nogle idéer til, hvordan man kunne gøre det her. Jeg kunne for eksempel allerede nu se, at hey, den her side her, kunne man ikke lægge en sådan, så den vender modsat herover. Sådan, jeg begynder allerede at få idéer. Det er jo godt nok. Så jeg tror, jeg vil sige, jeg tror lige, jeg vil starte med at tage og sige, denne her for eksempel. Nu vender den jo sådan der. Hvis jeg nu fik en sådan, at jeg fik en langside mere her, så der gik en ud, så kan I ligesom forestille, at der kunne ligge en her. Det er jo en god måde at pakke dem på, så man skal allerede nu sådan tænke på, hvordan kunne man sådan pakke dem. Og det er jo bare noget med at prøve sig frem. Og de værktøjer, I kommer til at bruge, det er spejl i linje, spejl i punkt, og så parallelt forskyd. Og nu skal I se, hvordan der er mange måder at gøre det på, men nu kan I se, hvordan jeg gør. Jeg vælger simpelthen at sige, jeg vil gerne have den her vendt om, altså spejlet i punktet, og så flyttet herop, så den ligger. Nu ikke så meget snak. Why tell when you can show. Jeg vil gerne spejle i punkt først. Så jeg siger, at den her skal spejles i det der punkt. Ja. Men jeg vil ikke have den til at ligge der. Jeg vil sådan set have den her flyttet herop, sådan at det der punkt kommer til at ligge herop, så den kommer til at ligesom at ligge herned. Kan I se det? Så det tænker jeg, så vil jeg jo, efter jeg nu har spejlet den, så vil jeg have den flyttet parallelt forskudt. Og det betyder, når man parallelt forskyder med vektor, det lyder meget fint. Det betyder egentlig bare at sige, altså det er den her, du skal trykke på, det er den her, du gerne vil noget med. Og jeg vil egentlig gerne have, at det der punkt kommer op og ligge i det der punkt. Altså den der bundpunkt kommer op og ligge der. Og så det jeg egentlig bare gør, det er netop det. Så trykker på den, og så siger jeg, det der punkt, det skal ligge herop. Bang, så kommer den til at ligge der. Og så vælger jeg simpelthen lige den her bagefter, og så siger jeg, den skal lige slettes. Og så kan jeg så lige de der E og A og sådan nogle. Man skal passe lidt på at slette, fordi hvis jeg sletter dem, kan jeg godt finde på at slette det, jeg lige har fået. Fordi det er jo lavet ud for de punkter. Så det nemmeste, det er bare at sige, vis objekt. Og hvis jeg så tager den væk, så betyder det bare, at den viser ikke objekt. Ja, det er sådan lidt bøvlet. Men det, man skal ligesom tænke sig, at man skjuler objektet. Sådan der. Godt. Så fik jeg den lavet. Så fik jeg den flyttet derop i. Hvad kunne jeg så godt tænke mig? Så kunne jeg godt tænke mig, at denne her for eksempel, men der kunne jeg jo egentlig godt lave en der mere, der gik herop, så den ligesom passede der. Ja.
Så hvis jeg nu egentlig bare siger, det passer jo med, at hvis jeg spejler den her i den linje her, så kommer den jo til at ligge her. Jeg prøver lige. Spejl i linje. Denne her skal spejles i den der linje der. Yes. Og det var en måde at gøre det på. Man kan godt gøre det på en anden måde, men så vil jeg jo også nu gerne have, der er i hvert fald plads til en mere heroppe. Så den der, hvordan kan jeg nemmest sige det? Jamen, det er jo egentlig ret nemt. Bare lige for at vise, der er flere måder at gøre det på. Altså, hvis jeg ikke ville spejle den i den der linje, jeg kunne også bare have sagt, at den her, den vil jeg forskyde, i stedet for at spejle den, så kan jeg også bare sige, at jeg vil forskyde denne her, sådan at det punkt der kommer til at ligge i det punkt der. Altså på den her måde vil jeg sige dut, så sige, den skal så forskydes derop, så kommer den til at ligge samme sted. Så kan I se, der er mange måder at gøre det på. Når man først har fundet ud af det her, så kan det at spejle og parallelt forskyde sådan set ende med at blive det samme. Når man så se, så er det denne her vil jeg gerne have derop. Det er jo så bare den her, den skal så bare parallelt forskydes derfra og derop til. Sådan der. Så kan der vist ikke rigtig, der kan ikke være flere af det. Jeg kan jo lige prøve at undersøge, kan den her egentlig blive parallelt forskudt derfra og deroppe i? Nej, kan se, den går op i. Kunne jeg ikke, så fortryder jeg lige det. Så det var det. Hvad kunne jeg så gøre? Så kunne jeg sige, denne her, kunne jeg nu lave det hele en gang til. Den der er jo 45 grader, så det vil sige, så er den der også 45 grader, så der må i hvert fald kunne være plads til sådan en her, der også. Så parallelt forskyder jeg bare den her, sådan at det punkt kommer til at ligge i det punkt. Dut, yes. Og nu begynder det at blive nemt, fordi nu er det bare det hele, der skal forskydes over i denne her. Dut. Og så er det bare at sige, denne her, dut. Og så er det bare den her at sige, dut. Så nu har jeg lavet 8, og sidst fandt jeg ud af, at jeg kunne lige præcis ikke få lavet en ny heroppe, så gik den lige op over, så det gælder også her. Men nu har jeg også lavet 8. Der er 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så nu er spørgsmålet, hvor langt bliver så tæppet? Ja, det starter jo her ved 0 på x-aksen, så hvor langt kommer jeg hen? Så i virkeligheden, så skal jeg sige, det der punkt her, ja, enten det eller det er ligegyldigt, de burde være lige langt fremme, så det der punkt O, hvor langt går det ned? Ja, det er jo egentlig bare at sige, vinkelret linje, for at finde ud af det. Trykker på punktet, og så skal det være vinkelret med, det vil sige, det skal gå nedad, altså lodret, så det vil sige, det skal være vinkelret med vandret. Så jeg kan enten trykke på den derop, eller på x-aksen. Jeg trykker på den derop. Og så kan jeg sige, nu vil jeg nysgerrig efter, hvor den rammer x-aksen. Så derfor så tager jeg bare lige skæringsværktøjet her, og så siger dut. Det der punkt Q, hvor ligger det henne? Eller rettere sagt, nu skal vi jo egentlig bare måle fra en, vi har ikke glemt noget med 0,0, det er fordi vi slet ikke har brugt det i den her opgave, men vi skal jo egentlig bare tage fra 0,0 og så hen til Q, så ved vi, hvor langt tæppet skal være. Jeg laver lige 0,0 hurtigt, 0,0, og så måler vi, hvor langt er der fra det der punktet R, som den kaldte den. Der er mange punkter, var. Fra R til Q, der er 119. Aha. Det er jo faktisk vores resultat. 119,82. Og så er det jo bare at, det er jo egentlig kønt nok det her. Det er jo egentlig bare at sige hele det her. Det markerer vi lige. Så er det en god mellemregning til brug for vores opgave. Og så kan man kopiere det direkte ind i at sige redigere, kopiere tegning. Og så kan man smide det her direkte ind i sin opgave som sin mellemregning. Og skrive, at man har fået det til, at der er rundet af 120 cm tæppe kan man nøjes med. Det var en ordentlig omgang, var.
Men sådan kan man bruge det. Hej.